Vi skal mobilisere nerven i benet, og den store nerve, den løber herom fra rygsøjlen, og så på bagsiden, og hele vejen ned under foden og ud til stortåen. Og når vi mobiliserer en nerve, så vil vi gerne have, at den glider bedre, og vi ikke bare trækker i den. Det kan den ikke tåle. Så det vi gør, det er, at vi forkorter nerven heroppe oppe i hoften, og så forlænger jeg den her nede ved foden, så jeg drejer hendes fod opad. Og så modsat den anden vej. Og jeg ændrer også grebet omkring knæet, når jeg mobiliserer. Og nerver kan rigtig godt lide, at man arbejder dynamisk og roligt. Og så er det vigtigt, at man står skridtstående, som man laver vægtoverførende.